det mest effektive, det her der. Det er så sjovt, at siger det. Ej, jeg vidste det. Det var lidt for hurtigt her. Så sidder den. Så sidder den. Ja, så spiser den lige. Så tager den med ikke noget. Tag efter den. Efter den. Den har ikke. Efter den. Efter den. Og der var utroligt. Den lille, var den? Den tog som om den troede, det var et... Ja, op med stangen, op med stangen, ja. Op med stangen, så var den der, helt sikkert. Har du taget videoen? Ja. Nå, er den i gang? Ja. Ja, sådan. Rul nu. Den er helt klar, den der, den er. Jeg tror lidt på sådan i... Jeg så det der. Det var fucking sjovt, den tog maden jo, så tog den din alligevel. Det var det, jeg tænkte, den gjorde. Det var det, jeg tænkte, den gjorde. Nej! Wow! Okay, den er livlig, den der fisk der. Okay. Slap den. Nice one. Men jeg redder dine bombarder, jeg mener. Du var faktisk over se, Frederik, fordi den gik efter min, ikke også? Den gik efter min, den der den gjorde. Wow, hvorfor var den ud? Fordi der skal komme bil på. Skal man stå her? Hvad bed den på her? Den bed på... Den bed faktisk, den bed på min, ikke også? Så røg den af, så røg den op i overfladen. Så kunne vi se fisken, den begynder at happe i den der lå i overfladen. Så den var ikke færdig med at spise den der, jeg havde været der. Og jeg kastede lige ved siden af den. Så kastede han lige ved siden af, så tog den hans. Så dejligt i ydersiden. Prøv at se madingen. Det er min powervægt, det der. Er det ikke? Jo, det er så. Den har ikke nået at slutte endnu. Du brugte ikke orange, gjorde du? Nej, jo. Jeg brugte orange og gul. Okay. Ja. Yeah. Kan du se det der med, at lige vil fiske med lidt større krog? Det gør... Og den sad lige i saksen. Det gør jeg altså lige det sidste. Nå Mikkel.